Vores fødevareproduktion genererer store mængder af restprodukter. Opførelsen af et nyt biogasanlæg går ind i sidste fase. Et nøje struktureret planlægningsarbejde er gennemført og blevet til virkelighed. Og det er ingen tilfældighed, at anlægget er opført af Exergi, for virksomheden er en af verdens førende leverandører af biogasteknologi, fra idé til færdigt anlæg. Vi fokuserer på at udnytte de organiske restprodukter til biogasproduktion, og på den måde så høster vi energien, og vi får recirkuleret de næringsstoffer, der er i biomassen til ny fødevareproduktion. Exergis hovedkontor er placeret i den nordjyske by Støvring og har afdelinger i Storbritannien og Frankrig. Siden grundlæggelsen i 1985 har virksomheden opført mere end 120 højtydende energianlæg i Europa og USA. Men det er ikke alene antallet af anlæg, der har været drivkraften i væksten. Vi investerer store ressourcer i udvikling af både maskinsiden og den biologiske proces. Og det betyder, at biomassen udnyttes optimalt i vores anlæg, og vi faktisk er i stand til at give en garanti til vores kunder på biogasproduktionen. Når et nyt biogasanlæg opføres, er det helt essentielt at besidde et detaljeret overblik gennem hele procesforløbet. Exergi følger en struktureret projektmodel, der sikrer, at alle opgaver udføres i fastlagt rækkefølge. Exergi har opført verdens største forsøgsanlæg af sin art for Aarhus Universitet. Her forsker virksomhedens egen procesudviklingsafdeling i at kunne udnytte biomasse optimalt. The research activities taking place here are a key factor in developing new concepts and thereby opening for new markets for the biogas technology. Fortsat teknologisk udvikling er en helt naturlig del af Exergis forretningsstrategi. If the biogas sector is to make a substantial contribution to the global energy supply, then it takes methods for pretreatment of the difficult biomasses. Via snegleudfødning her fra X-chopperen. Den værdifulde forskning i udviklingsafdelingen integreres løbende i virksomhedens anlægsdesign. Det komplette anlæg opbygges af gennemprøvede moduler. Det hele udarbejdes i størrelsesforholdet 1:1 på computeren, så detaljeringsgraden er stor. Vores design er hovedsageligt baseret på 3D-modeller, og det gør, at vores opførelsestid bliver minimeret, og det endelige resultat det bliver optimeret med hensyn til funktionalitet, logistik og vedligeholdelse. Ud fra analyse af biomasse og anlæggets design garanterer Exergi for ydelsen på det kommende biogasanlæg. Det sikrer, at anlægget kan finansieres, og at investor opnår den forventede forrentning af sin investering. Det grundige forarbejde med anlægsdesignet danner en vigtig ramme for udførelsen på byggepladsen. Fra første spadestik og frem til anlægget tages i brug, styrer et professionelt team fra Exergi hele byggeprojektet i tæt kontakt med kunden. Det modulopbyggede design gør byggefasen effektiv og er en stor økonomisk gevinst. De fleste af Exergis biogasanlæg er designet og bygget til at omsætte forskellige typer biomasse. Det gør anlæggene fleksible. Virksomheden har udviklet og patenteret egne forbehandlingsteknologier, der giver adgang til vanskelige typer biomasse, som indeholder stort gaspotentiale. En hygiejnisering af biomassen gør det muligt at anvende det afgassede restprodukt som et miljørigtigt gødningsprodukt. Og effektive biofiltre minimerer lugtgener i omgivelserne. Det er helt naturligt for os at tilbyde en række vigtige serviceydelser, når anlægget er gået i drift. Og det kan være fra et vedligehold af noget maskinudstyr, eller det kan også være, at vi overtager driften af det samlede anlæg. Og det gør vi faktisk på et stigende antal anlæg. Fra Exergis eget overvågningscenter kan eksperter overvåge og fjernstyre alle anlæg og rådgive om vedligeholdelse. Således er virksomheden fuld serviceudbyder fra idé til drift af færdigt anlæg.
Udnyttelsen af biomasse har gennemgået en stor teknologisk udvikling, og biogas har i dag en stigende opmærksomhed på energimarkedet. På den baggrund har Exergi opnået en afgørende position. Vi glæder os over det strategiske valg, vi har taget ved at satse på restprodukter til biogas. Og vores satsning på forskning og udvikling betyder, at vi faktisk er førende på teknologi i dag. Og det er en position, vi vil holde fast i.